Få det fedeste setup med din helt egen Versinger musemåtte med lys rundt i kanten. Køb den inde på Versinger.com i dag. I sæson 7 blev Fortnite-øen invaderet af rumvæsner. Men efter angrebet blev det besluttet, at noget måtte gøres. Så de øer, som moderskibet skal til at suge op, blev rigget med bomber. Vi er Fortnite-øens sidste håb. Vi får de bedste pladser, Goldie. 8 sekunder. Hvad sker der nu? Kan du høre det? Det lyder ikke godt. Er det dig, der spiser? Der er smasker? Nej, det, jeg kan høre. Der er udopstegn. Kæmpe advarselstrækker lige midten. Der gik timeren. Vi skal holde godt fast, siger hun. Alle øerne her, Jesper, bliver suget op. Det er sådan, det er. Og der er bomber på øerne. Vi har gemt bomber på øerne. Og så vi skal sørge for, at de... Ja, lige dernede. Hvad for nogle? Bomberne. Bomberne. Ja, okay. Og så skal vi sørge for, at de bliver placeret, eller at de kommer til sprængning op i rumskibet. Det er det, der er det vigtige. Det er vores opgave. Og det her, det er ligesom de der små UFO, der var rundt omkring på mappet, sådan hver kamp, hvor man så kunne blive suget op og få sindssygt godt UFO. Jesper, hvor er du henne? Jeg blev babet. Jesper, jeg er inde. Nej, er vi taget til fange? Det er ligesom det der, når man skal ind og godt loot. Hvor står vi ved siden af hinanden? Nej, det gør vi ikke. Nej, vi gør ikke. Er vi over for hinanden? Begynd eksperiment 11.80. Der kommer en. Mig. Der kommer aliens. Der er ikke noget hos mig. Der, den træder der nogen ind. Jeg står ved siden af Rick. Jeg tror muligvis, de ved, hvad det er, vi skal til. Ja. Du har taget os til fange nu. Var det meningen, vi skulle tage os til fange? Var der mere? Røg. Jeg tror, du er lukket ud nu. Vi hacker det. Vi hacker lige hele systemet. Sådan. Så, jeg spørger, hvor er du henne? Hvor skal vi hen? Hvor er du? Du er ikke her. Er vi ikke samme skib? Vi er slet ikke samme område. Ej, goddammit. Nej. Nå, okay. Nå, held og lykke. Jamen, det kan være, vi kan finde hinanden måske. Ja. Jeg løber lige op her. Er det bomber? Det er ikke bomber. Og vi er altså inde i den der kæmpe store UFO nu. Så langt der har vi aldrig været førhen på noget tidspunkt. Ved vi, hvor vi skal hen? Ja, okay. Skal vi ned? Vent. Jeg har fundet nogle andre. Jeg ved ikke, om vi skal hoppe over her, eller om vi skal hoppe ned. Ja, vi hopper ned. Jeg tager chancen. Jeg ved ikke, hvor langt du er nået. Er det? Jeg har fundet nogle andre også nu. Men... Nej, du er ikke. Nej, du var heller ikke blandt dem. Måske samles vi alle sammen til sidst. Det der tegn er flere, der bliver samlet. Det der var rundt omkring på mappet. På den der ø der, eller på den der mark der. Inde ved Corny Complex. Okay. Og nu er det videre. Sådan der. Videre. Jeg tror muligvis, vi bliver samlet til sidste kunde. Der var UFO, der kom flyvende. Yep. Nu skal vi passe på, at du ikke lige får ind i hovedet, ikke? Er det ikke sådan det? Jeg er bare ud og løbe et maraton. Okay. Jesper, løber du? Jeg løber du dernede? Hvor er du henne? Jeg løber hen. Jeg ser dig. Hvis må du ikke lige bliver fanget en af de der, fordi de leder efter os, så det, hvis det er. Det lyder som om, de har aktiveret alarmen. De har fanget en. Kan jeg hoppe ned til dig? Jeg prøver at se, om jeg kan hoppe ned til dig. Hvor skal jeg hen nu? Nej, jeg kan ikke hoppe ned til dig. Der er bare ting, der flyver rundt. Det skyder. Skal vi ind i elevatoren? Jeg ved det, de trækker sig tilbage. Man skal lige bruge lidt tid til at tænke. Jeg kan godt forstå. Okay, vi skal ind i tuberne. Det er transport... Det er ikke dem. Nej, udsiden. Er vi ved at hacke en dør herover? Jeg ved ikke, om det er det samme hen hos dig, men vi har lige hacket en dør. Og den er åben nu. Ja, åben dør nu. De har stjålet alle mulige ting. De har stjålet slikbod og sådan noget. Fast nok. Jeg har taget alt det gode loot. Jeg har taget guldlootet. Der er faktisk nogle ret gode lootkasser. Så styrer vi. Wow. Jeg blev ramt af et eller andet. Jeg kan også se, der er sådan en raket, der flyver rundt foran mig. Der er du ved siden af. Ja, I fløj derhen. Der er en stol. Au. Vi er sammen med nu. Jeg kommer til at ramme ting. Vi er lige ved siden af. Hvad nu?
Okay. Hvor er du henne, Gordon? Er du landet? Her. Hey. Og lad os komme videre. Vi har en mission. Vi skal klare. Looks like I'll have to reverse the airflow. Give me a moment. Vi skal have endnu en transport tube op. Ej, prøv lige at se. Er det is? Eller er det katte? Jeg tror, det er en eller anden dåse med. Det var i hvert fald ikke is. Har de aliens derovre? Aliens. Og hvem er det? Er det nogen, vi kender? Og det er de der Shadow og Ghost Henchmen. Men de fanger ind med en masse æg. Alien æg. Det er de der Alien Nanites, man kan få på hovedet. Nej, drenge. Stå helt stille. Og så ikke bevæge jer. Bare stå helt stille, okay? Hvad skal du nu? Vi skal ind. Jeg tror, vi skal ind i det her andet rum. Skal vi op nu? Der bliver spyttet en masse skøjl ud. Sådan der. Der kan vi blive suget ind. Jeg tog den til venstre. Jeg tager bare et eller andet. Okay, det er fint. Vi mødes nok igen. Abduction chamber kommer vi hen til nu, siger hun. What? Kidnapningskammer. Prøv at du ikke bliver ramt af tingene. Det var en traktor. Lige da du sagde det. Smask lige rod. What? Oh. Det her, de har stjålet det hele det der sted med marken. Og bomberne! Der er de, Jesper. De svæver rundt stadigvæk, bomberne. Oh. De holder endnu. Ja, ja. Jeg ved, om de er klar over. Og ned i bunden, det der symbol, der er. Hvis man tog det og lagde sådan over mappet, så svarer det til, at det var alle de steder, hvor der var de der tårne der, hvor man kunne flyve fra. Jeg står helt ud til venstre. Lige nu, Golden. Hvad sker der nu? Okay, vi har, så de starter med armeren. Godt, og så sender vi signalen ind til bomberne. Yep. Er det aliens, der er sure nu? Jeg tror ikke, de mente, det sker nu. What? Signalet. Hvem er de to, der står dernede bagved? Er nogen, vi kender? Kevin, er det Kevin? Let's go, Kevin! Når jeg savnet. Hvor har de fået Kevin fra? Det ved jeg heller ikke. Yes, man. Vi kan godt lide Kevin, kan vi? Jo. Det var sjovt. Man kunne lave meget spændende. Men hun snakker så om, at vi ikke er så glade for Kevin. Det var det fedeste. Bare en gigakube. Er der noget inde i munden? Jamen, hvad har de den? Hvad har de den for? Hvad skal de bruge den til? Men er det deres? Energi. Er Kevin egentlig deres? Au. Okay, skal vi slå Kevin? Det plejer aldrig at være en god idé. Nej, det gør det ikke. Der var en, der døde. Så er en, der døde. What? Okay, vi... Lad os nu gøre med vores packs. Au. Der var en til, der døde. Nej, jeg... Ej, folk de dør. Jeg hoppede ind til Kevin, og... Ja, jeg er lige ved siden af dig. Vi er ikke okay. Døde. Ikke døde. Men alle andre døde, Jesper. Oj. Okay, så er du op med igen. Okay. Og bare med ham igen. Vi skal aktivere os nu. Alle andre døde, Jesper, men vi klarer det. Sådan. Oj. Arming time. I nærmer sig. Sådan der. Sådan. Kan vi få lov til at komme ud? Jeg har 2 minutter og 45 sekunder, før at den eksploderer. Hvad? Hvorfor lød det, som om hun var skulle til at forråde os? Er hun i tvivl? Okay, hun har lige sagt, at hun ikke tager sig hjem, Jesper. Hun har forråd os. Nå, og vi skal tilbage til øen igen nu. Ja, hun har lige sagt, hun ikke har tænkt sig at tage os hjem. Kevin! Kevin, please! Vågn op! Red os! Men jeg kan gøre et eller andet her. Reboot! Gå hen og tryk E på den! What? Jeg kan ikke trykke noget. Du skal finde et sted, der skal være plads til dig. What? Jeg fandt ud af det! Det var jeg kiggede bare på dig og tænkte, hvad skal du derovre? Så var du tager hånden op. Jeg vidste, det var Kevin, der skulle redde os. Kevin, the cube. Kevin, feel the love. Blå. Før var den lyserød. Er det en blå Kevin den her gang? Hvad hedder den så? Vi gjorde det, Jesper. Vi genstartede Kevin. Den er fresh, den er helt ny. Kevin is back.
Men vi har 1 minut og 30 sekunder til at nå ud, inden bumserne springer. Bumperne. Okay. Kevin? Kevin, er du nu vågen? Kan du gøre et eller andet? Ja, Jesper. Der, vi kører dem op med elevatorgulden. Let's go. Kevin, I love you. Hvordan kan jeg give ham en kysser? Der åbner sådan en porte over os. Så den der ovenover, den kommer til at åbne igen. Sådan, Kevin. Altså, jeg siger bare, det her kæmpe UFO luften, altså det gik ganske stort. Ja, der er rimelig mange etager her. Men nu kommer vi op til penthouse. Det er Kevins penthouse lejlighed. Han har en spa. Så er fest. Og bar og... wow, okay, det er stort. What? Kevin, kan du fortælle os, hvor vi skal hen? Du har 42 sekunder. Yes, please, Kevin. Okay. En kæmpe donut. Ja. Og den bruger Kevin-energi. Lille Kevin-energi. Nu har vi blå Kevin-energi. Det er stærkere. Fuldstændig mørkt. Håber jeg. Prøv lige at se det mønster, Kevin laver. Er sådan nogle... Før var det runer, det er det ikke længere. Og der er flere Kevin'er! No way. Prøv lige at se alle de der steder. De er alle Kevins. Det er Kevin børn. No. Ikke også op. What? Hold da op. Det er bare... 3, 2, 1. Bomberne springer nu, Jesper. Nej. Kevin, blå Kevin, gør noget. Blevin. Kan vi kalde ham Blevin? Det ved jeg ikke. Oh my god. Jesper, jeg blev ramt. Hjælp. Jeg tror, jeg brækker benet. Okay, den falder af. Der er mange Kevins og cubes på mappet. Okay, nu falder der bare Kevins over. Hele mappet nu, eller hvad? Han forvandler til Misty, han vil Lazy, og... De springer i luften. Hvor er det der, jeg kan se, de får... jeg blev ramt! Jeg blev ramt af blå Kevin. Var det en kæmpe UFO? UFO'en springer der i hvert fald i luften. Yep, så det virkede. Nej, får jeg en UFO i hovedet nu? De er tæt på. Det gjorde vi. Og nu kan vi ikke huske noget. To be continued. Fortsættes! Nej! Betyder det, man så ikke kan spille mere i sæson 8? I sæson 8, når den kommer, så viser de så starten. Eller fortsætter de så. Og den starter om 12 timer og 42 minutter. Om 12 timer og 42 minutter. Det kunne lige så godt være 13 timer. Er du hype på sæson 8 af Fortnite, så giv den her video et kæmpe like. Og så skal I nok regne med, at der kommer mere Fortnite på den her kanal i sæson 8. Det var det.